Vi kan sagtens forstå forslaget. Men når man sidder i hovedbestyrelsen, så er det jo ikke, skal man ikke kun arbejde for der, hvor man kommer fra, man skal arbejde for hele landet. For eksempel, hvis jeg bor i Nuuk, og jeg bliver valgt til hovedbestyrelsen, så skal jeg jo ikke kun arbejde for Nuuk, nej. Vi skal jo arbejde for hele landet, uanset om vi er valgt her, der eller et andet sted. Så jeg mener ikke, at det er et stort spørgsmål om repræsentanten bliver en fra Qaanaaq, eller om det bliver en fra Upernavik eller Nuuk, eller hvor det kommer fra. Vedkommende skal arbejde for hele landet. Hvis der sidder en, for eksempel repræsentant, som er udpeget fra Kommuneqarsornersuaq, den største kommune, hvordan skal man så kunne overkomme for eksempel både at være hovedbestyrelsesmedlem for at være kommunalbestyrelsesmedlem også? Fordi det bliver ret overvældende for vedkommende, hvis det er en, der bliver. Så vi skal huske på, at når man er i hovedbestyrelsen, så er det ikke ens egen region, man kæmper for eller arbejder for, men hele landet. Og så er det Bibaluk. Jeg vil også gerne have et lægge mærke til, at formand, og så er der 2 næstformænd. Altså den organisatoriske næstformand skal jo i forvejen koordinere tingene. Og så kan man selvfølgelig synes, det er mærkeligt, at man skal have et repræsentant i hovedbestyrelsen fra kommunerne. Så næstformandsposten, den organisatoriske næstformand, skal jo styrkes. Og hvordan vil vi fordele arbejdsopgaverne? Tænker jeg på. Så er det Gert. Vi er jo fra bygderne. Vi kunne godt tænke os, at fordi når kommunerne, når man snakker kommune, så ligger bygdebestyrelserne under kommunerne. Spørgsmål, altså jeg synes jo, at bygdebestyrelsesmedlemmer og også de folkevalgte i bygderne, de arbejder utrolig meget, og mange gange meget mere end alle andre inde i storbyerne, fordi vi ikke har de samme forhold. Altså man kunne jo også have en kontaktperson, som varetager kontakten til bygderne direkte. Men jeg vil blot give jer noget at tænke over. Tak for dine tanker. Og Regina har også bedt om ordet som forslagsstiller. Først sagde jeg ikke, eller det glemte jeg at sige, men tak til Agathe, som indtil i dag og indtil videre har været næstformand med organisatorisk ansvar. Jeg har forskellige forslag til vedtægterne, fordi jeg kender de pligter og ansvar, som hovedbestyrelsesmedlemmer har.
Jeg har lavet et eksempel. Altså, vi har forskellige levevilkår fra sted til sted. For eksempel også i forhold til restriktioner af fangstdyr. Altså, nogle gange så kan man jo være totalt uenig, når man bor i Nordgrønland, i forhold til, at der bliver taget en beslutning med hensyn til Sydgrønland. Så det, vi mener, at vores samarbejde bør være mere ligeligt balanceret, således at man føler sig hørt. Det er det, jeg finder vigtigt. Og det er blandt andet derfor, jeg er kommet med et ændringsforslag. Tak, Regina. Hallo. Ja, tässä opettisikin Jamen, der er forskellige ting, der skal overvejes selvfølgelig. For eksempel har vi i vedtægterne, eller vi forestiller os, at vi bestemmer i vedtægterne, at der skal være en fra Qaanaaq eller Østkysten. Hvad hvis nu der ikke er nogen personer? Hvad gør vi så? Og jeg synes også, det er interessant at overveje for eksempel kommunalbestyrelser eller bygdebestyrelser, fordi nu har vi taget særligt hensyn til kommunalbestyrelsesmedlemmerne. Men selvfølgelig kunne man jo godt drøfte bygdefolkenes position og indflydelsesmuligheder. Altså, hvis vi skal være solidariske, jamen, så betyder det jo sådan set, at vi skulle have alle kommunerne med. Og hvis vi skulle tage hensyn til alle og enhver, jamen, så vil det blive en utrolig stor størrelse. Det kommer an på, hvilket godt samarbejde man har i sine regioner og også i sin kommune med bygdefolkene. Altså hvis ikke I har noget imod det, jamen, så lad os beslutte, at alle kommuner skal have en repræsentant. Og så er det den repræsentant, som så har pligt og ansvar til at informere resten fra sit område. Måske kan vi så blive enige om, at det er den måde, vi gør det på. Altså, der er jo mange ting, man kan ændre på, uden at ændre vedtægterne som sådan, fordi man via et samarbejdsregulativ kan blive enige om, hvordan det skal bæres frem. Værsgo. Tak for forklaringen. Jeg synes også, det er støtteværdigt, hvad Gert var inde på, fordi det er rigtig godt, at vi møder med bygdefolkene. Altså, det er jo ikke, fordi vi har en fast kontakt med vores kommunale folk, os der bor i bygderne i Nordgrønland, for eksempel inden for Avannaata Kommune. Det er sporadisk, men det bør skemasættes på en bedre måde. Fordi det, der er vigtigt, det er at få fremført bygdernes holdninger helt frem til de vigtige steder, frem for at det er så nogen, som føler sig underlagt kommunalbestyrelserne og til folkevalgte der. Jeg ved ikke, om jeg har misforstået. Skal vi drøfte det igen? Jeg vil gerne drøfte mere i forhold til, hvem der bliver delegeret og hvem der ikke bliver.
Og det er et spørgsmål om Reginas spørgsmål bare skal indarbejdes i punkt 9, eller hvad? Jeg forstår ikke lige, hvad det er, hun... Og jeg ved ikke, om I sidder med den her. Ja, formand 1. Næstformand 1, 2. Nå, det er antallet af hvem der udpeger repræsentanter til hovedbestyrelsen. Det er lidt besværligt at tolke, når man ikke sidder med det stykke papir, han sidder med. Men det er, hvordan man har fordelt antallet af pladser i hovedbestyrelsen. Det betyder blandt andet, at de folkevalgte i bygderne allerede har mulighed for at vælge deres specielle repræsentant. Fordi på den måde, så vil vi også tage hensyn til, at kommunalbestyrelsens holdning, eller kommunale mennesker kan have en holdning, mens bygderne i samme kommune kan have en lidt anderledes holdning. Og det er nødvendigt at få repræsenteret alle de forskellige holdninger. Ja, man har nu vedtaget det, der blev lagt op til. Undskyld, tolken fik ikke fat. Jeg har ikke engang de her vedtægtsændringsforslag. Nu skal vi drøfte det, som Aqaloaq har fremlagt. Og jeg har også fået de forklaringer, der hører til. Paragraf 1 starter vi med. Altså, jeg vil gøre det på den her måde, at jeg siger paragraf 1. Og så vil jeg så sige paragraf 1, er der nogen, der vil sige noget? Og så bagefter at sige, at det er vedtaget. Så vidt. Det første forslag er en ændring til organisationen og formålet. Har man på den måde vedtaget den nye ordlyd? Det er hermed vedtaget. Paragraf 2. Der ligger sådan en oversigt. Paragraf 2. Er der nogen, der vil sige noget der?
Det er ikke dem. Paragraf 2 immikorter Tome allangu tissadutsiunnersuut mut. Nå, tolken skulle lige servicere. Men paragraf 2, er der nogen, der vil sige noget der? Det er ikke tilfældet. Har man godkendt ændringsforslaget? Det ser sådan ud. Paragraf 5 tassali immikorter treme allangu tissadutsiunnersuut og rasaqartoqarusunnerluni. Er der nogen, der har noget at sige til stykke 3? I paragraf 2. Det er godkendt. Vi er stadigvæk i samme paragraf. Så er der stykke 4. Forslag. Er der nogen, der vil sige noget der? Det er Ludvig Larsen. Det er med, at hvis man er folkevalgt og flytter til en anden kommune. Det handler mere om kontingenter. Kan vi lave en smidig måde at opkræve kontingenter på? Fordi vi har nogle forskrifter, vi skal overholde, når vi skal overføre penge via banken. Altså hvem der har adgang til at gøre det. Så man kan også blive optaget som medlem, for eksempel i lønmodtagerorganisationen, bare ved at skrive, hvem man er. Men altså, hvis man skal blive medlem i Nuuk, Inuit Ataqatigiit, så skal man bruge MID, og man skal via banken og alt muligt for så det er jo bare nogle tanker, jeg kommer frem med i forhold til at gøre det lidt nemmere. Tre, det var mod 3, du sagde noget. Stykke 3. Vi er stadigvæk paragraf 2, stykke 4 så. Nu. Det er ikke tilfældet. Kan man godkende den nye tekst? Stykke 4 er godkendt ifølge forslaget. Så er der stykke 5. Er der nogen, der vil sige noget? Er man enig? Yes, man er enig. Og så er det paragraf 2, stykke 6. Er der nogen, der vil sige noget? Det er ikke tilfældet. Kan man godkende ændringsforslaget? Det er hermed godkendt. Eller vedtaget. Så er det paragraf 3. Rettigheder og pligter som medlem. Stykke 3 er foreslået til at erstatte stykke 4. Er der nogen, der vil sige noget? Det er ikke tilfældet. Er det godkendt? Er det vedtaget? Det er vedtaget. Paragraf 3, stykke 4. Er der nogen, der vil sige noget til ændringsforslag paragraf 3, stykke 4? Det er ikke tilfældet. Kan man vedtage ændringsforslaget? Det kan man.
Paragraf 3 med Paragraf 3, stykke 5. Er der nogen, der vil sige noget? Det er ikke tilfældet. Paragraf 3, stykke 5. Kan det vedtages? Yes. Det er vedtaget. Paragraf 5. Paragraf 5 tässä niin godt affinne arbejde. Så er det paragraf 3, stykke 7. Er der nogen, der vil sige noget? Det er ikke tilfældet. Kan man vedtage ændringsforslaget? Yes. Paragraf 4, lokalafdelinger. Stykke 3. Er der nogen, der vil sige noget? Der var ingen, der vil sige noget, og kan man vedtage det? Det er vedtaget. Paragraf 4 med immigrant 4 mod. Paragraf 4, stykke 4. Er der nogen, der vil sige noget? Det er der ikke. Kan man vedtage det? Det er hermed vedtaget. Paragraf 4 med immigrant Paragraf stykke 5. Er der nogen, der vil sige noget? Det er ikke tilfældet. Kan man godkende ændringen? Det kan man. Og nu er det paragraf 5. Organisationen, hovedbestyrelse og forretningsudvalg. Tässä ne immigrant 2 nami. Paragraf 5 med immigrant 2 mod allanguutissadut siunnersuumut oqasaqartoqarumanerluni. Er der nogen, der vil sige noget til paragraf 5 stykke 2 ændringsforslag? Det er ikke tilfældet. Kan man godkende det? Paragraf 5 med immigrant 2 mod allanguutissadut siunnersuut akuerinaqarpa. Det er hermed vedtaget. Paragraf 5 med immigrant 3 med. Paragraf 5 3. Er der nogen, der vil sige noget? Det ser ikke sådan ud. Kan det vedtages? Den er vedtaget. Paragraf 5 med immigrant 4 mod Paragraf 5 stykke 4. Nogen, der vil sige noget? Det er ikke tilfældet. Kan man godkende det? Yes, det kunne man. Vedtaget. Paragraf 5 med immigrant Paragraf 5 stykke 5. Er der nogen, der vil sige noget? Det er der ikke. Kan man vedtage det? Det kunne man. Paragraf 5 med Paragraf 5 stykke 6. Er der nogen, der vil sige noget? Det er tilfældet. Det var en slåfejl. Det skal nok blive rettet. Paragraf 5 med
иммиккоортут арфинеқ ааппаат Det иллугу var stykke 6. аллагуинissамут сиуннэрсуугу оqaасақартоқаруманерлүни. Nu er vi i paragraf 5, stykke 7. Er der nogen, der vil sige noget? Det тассунга vil man. оqaасақарниартоқнаппаавор тассалу Ludvig Larsen. Ludvig. Ja. Uuttikusиннаасаана суу аллатси Det jeg kan se, таамиарма at man vil nedlægge sekretærfunktionen. танна сунатугнавигалугу Hvorfor таамиарма vil man gøre det? уиттикусиннарпиимми Jeg kan ikke se nogen begrundelse. тассунгалу акиссутеқассоо аққалуа иида Akkurat ved vi svarer på det spørgsmål. Oppi tässä ulluinnarmaqutsuunut I forretningsudvalget, siulersuisunut imalinnimattu siulersuisunut altså hovedbestyrelsen, da vi blev valgt til hovedbestyrelsen, peqataatilit dikkatta idaat kommuniningaaners vi vil jo gerne tassunga aafartittisassa udvide os med kommunefolkene. isianni siulersuisunut isornikut namminerna nassiussissapput ulluinnarmaqutsuunut allattaasussamik. Men det betyder sådan set, at det er sekretærfunktionen. Bioinnassoo kisian siulersuisunut isornikut ulluinnarmiorlatsinermu aafartittissapput peqataatillugu ulluinnarmaquttisun immin ilumin ismaqatigistigisassamin taana naaperiassutitu suliaranikuuarpu. Det er et kompromisforslag, som ligger til grund for, at man vil gøre det på den måde. Jeg har forstået det sådan, at de 5 kommunale repræsentanter skal pege på en sekretær eller referent. Og som er et folkevalgt medlem. Jeg ved ikke, om han mener folkevalgt medlem, eller om det er partivalgt til hovedbestyrelsesmedlem. Ja, det skal lige forklares, tror jeg. Jeg har sagt noget forkert, siger Aqaluaq. Jeg mente det nok. Altså, der skal være 2 repræsentanter fra kommunerne. Den ene er kommunalbestyrelse, og den anden er kommunalbestyrelse, eller bygdebestyrelse.
Og det er dem, der iblandt deres midte skal vælge en, der skal sidde i forretningsudvalget på vegne af dem. Ordstyreren siger, at hun hører 2 forskellige ting nu. Vi er mere forvirrede, end da vi startede. Arne Hansen. Hvad slog jeg til at se, Inge Dronning? Altså, der er forskellige forklaringer, kan jeg høre. Når der er trænet, så vil vi har haft forskellige forslag fremme tidligere, men det her er ikke et forslag, vi har set tidligere. Jamen, det er fordi, vi har lagt mærke til, at i andre organisatoriske forhold, så har man nedlagt sekretærfunktionen. Men også fordi, at man ofte har en referent fra sin midte. Men altså, vi i kommunalbestyrelsen, der har vi jo også sekretærer og referenter, som ikke er folkevalgte. Det ser ud til, at vi så skal stemme 2 gange for at få vedkommende udpeget. Altså, det ser vi mange andre steder, for eksempel. Man har en hovedbestyrelse, og så vælger man blandt sin midte, hvem der skal have hvilken funktion. Hvis I har et bedre forslag til landsmødet, så er I velkomne, fordi landsmødet er det, der bestemmer. Fordi det, der er vigtigt, det er, at vi er enige alle sammen i forhold til, at vi vil have en ny hovedbestyrelse, som er velrepræsenteret fra alle dele af Grønland og fra de forskellige områder, om det er kommunalbestyrelse eller bygdebestyrelser. Så kan man jo så blive uenige eller enige om, at om den kommunale repræsentant også skal være, eller om hvem der bliver udpeget som sekretær. Altså, vi kommer med det her forslag, men hvis I har et bedre forslag, så vil vi jo gerne høre. Fordi når vi ikke er enige, så må vi jo så finde ud af, hvad er det så, vi skal gøre, for at alle kan føle, at de har noget at skulle have sagt. Er der andre, der vil sige noget til det her forslag? Eller om der er nogen, der vil have et andet forslag lagt frem? Mod til. Jeg kan høre, at landsmødet efterlyser, hvordan og hvorledes vi finder ud af, hvem der skal repræsentere hvem i hovedbestyrelsen. Hvis ikke jeg har misforstået det, så er det sådan, jeg har forstået det. Og vi har jo et stykke papir, hvor de 13 poster i hovedbestyrelsen skal fordeles. Men altså, landsmødet efterlyser jo åbenbart, hvor mange det er, der skal være af ekstra pladser i hovedbestyrelsen, og hvem og hvordan man udpeger folk, der skal sidde der. Altså forretningsudvalget synes, den størrelse kan vi ikke ændre særlig meget på, fordi det er jo under hovedbestyrelsen. Så jeg er lidt i vildrede i forhold til, at man fjerner sekretærfunktion.
Så det sæde, eller den stol, den ekstra plads, der bliver, er det så, som jeg har forstået det, at det skal være kommunernes repræsentant, der skal sidde på den stol. Så jeg kan slet ikke jeg er endnu mere i vildrede i forhold til det, at du er i vildrede. Eduardo. Tak. Det er da forståeligt. Med hensyn til bygderepræsentanten og 5 kommuner og lokalafdelingernes repræsentant, at det er dem, der tilsammen skal vælge et medlem til hovedbestyrelsen på deres vegne. Altså, det kan ikke være smukkere, hvis man vil være inkluderende. Og især fordi vi har styrket nærdemokratiet, og også i det hele taget, at alle kommer med. Jeg er fuld af positiv forventning, især i forhold til de mindre bosteder, for bliver lidt mere lydhøre, eller at vi bliver lydhøre over for dem, og de bliver repræsenteret meget bedre. Plus at de bliver inkluderet for eksempel til de her store møder. Så det er jo rigtig godt. Jeg synes, vi skal betragte det som en gevinst. Tak. Franske sorgner. Jeg læser lige højt. Paragraf 6 Det er paragraf 6, stykke 6. Paragraf 6 imadut mitaraqpo. Ulluinnarni aqutsisut ukuninga ilaasortaqassaput. Siulittaasuk tullia. Formand, næstformand. Organisatorisk næstformand. Politisk næstformand. Og så sekretær og kasserer. De skal selv beslutte deres arbejdsproces. Og det er det, man vil ændre. Hun nævner en forkert, det er altså paragraf 5 stadigvæk, så vidt jeg kan se. Så kan jeg bedre forstå. Stykke 7, som nu skal være stykke 6. Forretningsudvalgets medlemmer skal bestå af følgende: formanden, den politiske næstformand, den organisatoriske næstformand, sekretær og kasserer. Forretningsudvalget fastlægger selv sin forretningsorden, og det skaber hovedbestyrelsens konstituerende møde efter landsmødet. Og her er så ændringsforslaget stykke 7. Stykke 6 ændres til stykke 7. Forretningsudvalget består af formand, politisk næstformand, organisatorisk næstformand samt en kasserer og et medlem, der vælges af landsmødet. Sidstnævnte er til lige medlem af hovedbestyrelsen. Det er det, der stilles forslag om. Det er det, der skal være ændringsforslaget. Er der nogen, der vil sige noget? Paragraf 6 Paragraf 5. Paragraf 5 er over. Paragraf 6. Sida i dem op for paragraf 5. Paragraf 5 med mig. Ja. Med godt 7 sammen. Tak. Og der var ingen indsigelse, så ved ændringen er vedtaget. Paragraf 5 stykke 7.
Paragraf 5 med immigortut arfinerpingajuat. Så er det paragraf 5 stykke 8. Er der nogen, der vil sige noget? Er der nogen, der vil... Eller kan det vedtages? Det er hermed vedtaget. Paragraf 5 stykke 9. Er der nogen, der vil sige noget? Det er ikke tilfældet. Kan man godkende det? Eller vedtage det? Godkende det? Det er vedtaget. Og nu kan vi så gå videre til paragraf 6, organisationens kontor. Paragraf 5 med immigortut tomut dunga til lugo. Paragraf 6. Paragraf 6 simut dunga til lugo. Unasiullaq toqaasertaq аллангортиннеқартоқ пиллугу тассунга аллангуинissam siunnersuumut oqaasaqartoqarumанерлүни тассунга oqaasaqartoqarumavor тассалу пипалуклуунга Pippaluklunge har bedt om ordet. Tak. аллангортуми кингуллер сиулерсуисуунерит каттуффими аллаттаануттут аторфақарпуссамик аторфинитсиссарпут унапеерамикку соқарситсисиннаанерсут тааннаана соқарситсисиннааюннаарниартулукунга таамапаас тассунга тунгатиллугу акиссутеқартоқассаа Det var et spørgsmål om, som jeg ikke rigtig lige forstår, om det er noget med, om man kan afskedige en sekretær, eller hvad? Paragraf 6. Stykke 1. Maannaku аллассимасумалиллугит уллуиннарна ақуттисунигит аторфинитсинеқарлуни илусоқарси неқартассаппут таса аллаттоқа имми. Som den nuværende ordlyd er, forretningsudvalget ansætter og afskediger sekretariatets ansatte, og det er det, man ønsker ændret til, at hovedbestyrelsen har ansvaret for sekretariatets drift og ansættelse af en partisekretær. Og spørgsmålet er, kan man ikke længere afskedige? Altså i forhold til dem, der er ansat i Inuit Ataqatigiit. Altså landsmødet skal jo forholde sig til, at man skal være på forkant med, at enkelte medlemmer ikke får store pukler af arbejdsopgaver. Også fordi der kan være personfølsomme oplysninger. Så det er sådan nogle ting, vi også skal tage hensyn til, med hensyn til at fordele arbejdsopgaverne blandt de nye hovedbestyrelsesmedlemmer. Toqqaan pipalu akissutaannaamik soqarsitsinnaajunnaartornaviangili kisiasulisitsisuttaan suliassarivaat. Det er jo arbejdsgiverne, som ansætter og afskediger. Tak. Naja Lund. Arbejdsgiverne har jo ansvar for ansættelse og afskedelse med hensyn til Pipaluks spørgsmål, tror jeg, hun mener. At hvis det er, det drejer sig om sekretariatslederen, det er jo hovedbestyrelsen, og herunder også forretningsudvalget, som står for ansættelse og afskedelse af sekretariatslederen.
Bibaluk. Hvad mener du med svaret? Aqaluaq. Have ordet. Ja, nisimarpum taana ersarissaanerneqarsinnaas. Jeg synes godt, man kan gøre det tydeligere. Sådan så den ligger op af det, der lige er blevet sagt. Det er jo landsmødet, der beslutter vedtægterne, men med hensyn til ansættelse og afskedelse, så er det jo noget, hovedbestyrelsen kan varetage. Lige så vel som hovedbestyrelsen kan indstille ting og sager til forretningsudvalget. Så på den måde kan man tydeliggøre funktionerne. Spørgsmålet er, hvor ansvaret for ansættelse og afskedelse, især afskedelse, skal ligge. Så det er måske godt, at vi bliver enige om. Nå, det er ansættelse plus arbejdsforhold, og i sidste ende også afskedelse, som arbejdsgiveren har pligt til at varetage. Jamen, jeg får en masse nye spørgsmål, fordi folk henvender sig til mig. Er det sekretariatslederens beføjelse, vi ændrer på at gøre større eller mindre, eller hvordan? Mutti? Nej. Af dem, som har ansvar for ansættelse. Det er kun for at følge nutidens ordlyde, at vi ændrer de her ting. Det der med ansættelse, ansættende myndighed og også afskedelse, det bliver jo bibeholdt. Men det var, da man gennemgik vedtægterne, at man opdagede også inspireret af andre organisationer, hvor man har undersøgt, hvordan og hvorledes de har gjort det. Og vi har også haft en jura over, eller jurist. Så de beføjelser med ansættende myndighed og afskedende myndighed, de bliver ikke ændret. Og det eneste ord, vi har fjernet, det er ordet afskediger, fordi principperne ved en ansættelsesforhold er inkluderet i ordet at ansætte, at blive ansat. Er der andre, der vil sige noget til paragraf stykke 1 og ændringsforslaget? Det er ikke tilfældet. Kan man vedtage det? Eller godkende det? Det er hermed vedtaget. Paragraf 6 stykke 2. Er der nogen, der vil sige noget? Det er ikke tilfældet. Kan man godkende? Ændringen, det er vedtaget. Paragraf 6 stykke 3. Er der nogen, der vil sige noget? Det er ikke tilfældet. Kan det godkendes? Det er vedtaget. Paragraf 6 stykke 4. Er der nogen, der vil sige noget? Det er ikke tilfældet.
kan man vedtage det. Det er hermed vedtaget. Paragraf 6, stykke 5. Er der nogen, der vil sige noget? Kan man godkende det? Det er vedtaget. Ja. Paragraf 6 iluani mikkortor 5 mimuttunga til Paragraf 7. Paragraf 7 imod kattufiup alingasalersorneqarneranuttunga suni. Organisationens økonomi. Imod ikarsarpugut. Kassuma iluani oqaasertatsiulliit illugit allangui nissamutiunnersuumut oqaaseqartoqarumanerluni. Er der nogen, der vil sige noget? Taamaangilaq. Det er ikke tilfælde. Kan man godkende det? Det er hermed vedtaget. Paragraf 7 iluani mikkortor 2 Paragraf 7 stykke 2. oqaaseqartoqarumanerluni. Er der nogen, der vil sige noget? Taamaangilaq taanna akuerineqarpa. Det er ikke tilfælde. Er der nogen, der vil? Eller kan det godkendes? Det er hermed vedtaget. Paragraf 7 mikkortor 3 mut. Stykke 3, paragraf 8. Er der nogen, der vil sige noget? Det er der ikke. Pipaluk Lynge vil gerne have ordet. Det vil jeg godt lige kritisere det her. Vi ved alle sammen, at alt er blevet dyrere på grund af klimaforandringer og krige, og jeg ved ikke hvad. Mad og tøj er blevet dyrere, og især hvis man er enlig forsørger. 1.000 kroner for en Inatsisartut medlem. Og så det er altså i forhold til kontingent eller partiskatten. Det er noget, vi har drøftet tidligere i Inatsisartut-gruppen. Kan man nedsætte beløbsstørrelserne, eller er de bundet? Altså for mig er 200 kroner utrolig meget. Jeg ved ikke, hvor lukket I er, eller fastlåste I er på de her beløb. Mutti? Marittaasassatsинni partiimu akileraaqarnas partiiskatsimut ingerlatsarneq isertitaq qinikkalu isertitaqartor qortussuseq aallaavigalugu Altså partiskatten er jo beregnet ud fra for eksempel de vederlag, man får som folkevalgt. Og de her beløb, vi ser på, de har set sådan ud i meget lang tid. Det er noget, vi har drøftet tidligere i hovedbestyrelsen. Altså, nu har vi jo gjort det lidt billigere for lokalafdelingen for at give dem mulighed for at lave noget indsamling og gøre andre ting, der kan styrke deres egen kasse. Altså, jeg ønsker ikke, at Naalakkersuisut, at jeg som formand for Naalakkersuisut skal betale mindre. Tak. Mimi Carlsen.
Med hensyn til vores indbetalinger. 2.000 for naalakkersuisut og 1.000 kroner for Inatsisartut medlem. Der står ikke noget om, at jeg skal betale. Fordi jeg er formand for parlamentet, men jeg vil jo gerne være med. Også til at betale partiskat. Er det et spørgsmål, Mimi, eller? Aqalur. Vi giver en besvarelse. Vi kan kræve 15.000 af det hver måned. Er det for meget? Det er jo noget, som landsmødet skal drøfte og forholde sig til. Vi har bare glemt at udspecificere den. Men jeg mener, der er formand for Inatsisartut bør behandles på samme niveau som naalakkersuisut. Hvis ikke, at der er nogen, der er imod, så vil vi gerne foreslå, at formand for Inatsisartut-parlamentet skal betale det samme som et naalakkersuisut-medlem. Jamen, det vil være helt fint, at de ligger på linje med hinanden. For eksempel også borgmesterne ligger også på det leje. Sådan så menige Inatsisartut-medlemmer betaler mindre. Også menige kommunalbestyrelsesmedlemmer betaler mindre, selvfølgelig. Og endnu mindre, hvis man er folkevalgt til en bestyrelse. Juliane? Det er forklaret, men... Vi ser på de forskellige vederlag, der er til borgmestrene. Med hensyn til niveauerne. Har man overvejet? At hvis man bestrider et udvalgsformandspost i kommunalbestyrelsen, så er der ikke særlig stor forskel på de mødediæter, man får, om man er formand eller menig medlem af et kommunalbestyrelsesudvalg. Når man betaler 200 kroner om måneden som kommunalbestyrelsesmedlem, kunne man så ikke hæve det lidt til 300 måske? Altså mødediæter normalt bliver kun betragtet som små bolsjer. Sartagassai naalakkersuisut ilaasortat akiliutigisartagassaat nut ilanguutissaput taanna akallerinaqqarpa taamaangilaq taam inissippa taava nappaasut. Der er flere, der vil have ordet. Okay. Inuttanappaasassoor taanna ersortissaatigissavara. Aamma iluassoor unapappilianguarna nappaasutigisarussiup ersarittupilussuga. Uteriittoruissuuguna. Nå, det bliver bare jeg er stadig. Altså, jeg synes ikke, at 1.000 kroner om måneden, når jeg er alene forsørger, og jeg bor i Nuuk, hvor det er det dyreste sted at bo i hele Grønland. Men altså, naalakkersuisut har jo dobbelt så meget løn, som vi andre har. Så derfor har I ikke noget imod, at de betaler 2.000 om måneden.
Men kan vi ikke give mulighed for, at partiskatten for menige Inatsisartut-medlemmer betaler mindre end 1.000 kroner? Så har man selvfølgelig også dobbelt mandater. Så jeg ved jo også, at der er nogen, der er medlemmer i Inatsisartut. Så jeg regner med, at de både betaler som kommunalbestyrelsesmedlem, men også som medlemmer i Inatsisartut. Eller er det kun et kontingent, de betaler, eller hvad? Med hensyn til medlemmer i Inatsisartut, 1.000 kroner. Det er foreslået, at den bliver sat ned til 800 kroner. Det skal vi stemme om. Peter Olsen først. Jeg skynder mig, for jeg skal ud og tisse. Pibaluk er ikke alene. Jeg vil også gerne bakke op om, at det kan blive lidt billigere for menige Inatsisartut-medlemmer. Tak, Peter. Mutti. Det er bare en præcisering. Altså med hensyn til dobbelt mandater. Jamen der har vi det princip, at de så bare betaler den største partiskat, der er, frem for at betale de forpligtelser, der er til hver enkelt folkevalgt forum. Tamam, una kisienni uutta inissisima fiisauetaan. Jeg fortæller bare, hvordan jeg har det. Fordi jeg vil selvfølgelig også respektere den måde, vi har organiseret os på. Men der er forskellige holdninger, kan vi høre. Så selvfølgelig bliver vi nødt til at skal stemme om det. Så nu skal vi stemme igen. Fordi der er 2 forskellige forslag på partiskatstørrelsen for Inatsisartut-medlemmer. Det første forslag er 1.000 kroner om måneden. Hvem kan gå ind for det, at man fastholder den? Vil du have ordet, eller hvad, Anne? Anne og Inatsisartut 1.000 kroner, 800 kroner i dag, der er Inatsisartut. Anne får ordet, så stemmer vi om 1.000 kroner eller 800 kroner. Altså hvis man er fra kysten og er medlem af Inatsisartut, så bruger man en masse penge. Vi har nogle gange dobbeltudgifter, fordi vi også har børn, vi skal tage vare på. Så jeg kan godt forstå, at nogen synes, at det er en høj partiskat. Fordi at vi har også forskellige lønninger afhængige af, og også leveomkostninger kan være forskellige fra sted til sted. Skal 1.000 kroner, eller skal medlemmer i Inatsisartut betale 1.000 kroner om måneden i partiskat? Hvem bakker op om det? 1.000 kroner i Inatsisartut. Ujana? For det dem, der siger ja til 1.000, op igen.
kroner mod 1000 kroner. 1000 kroner i Vietnam, der er så akkurat så 16 år. Der var 16, der stemte for 1000 kroner i partiskat. Så kom det andet forslag. 800 kroner i partiskat om måneden, når man er medlem af Inatsisartut. Og hermed er det vedtaget, at Inatsisartut medlemmer kun betaler 800 kroner i partiskat om måneden. Og der er andre, der vil sige noget til punktet. Julian, kan du gentage, hvad du sagde? Når man tænker på Inatsisartut medlemmer, nu har man nedsat partiskatten til 800 kroner, og vi skal respektere flertallets beslutning. Men jeg blev ikke besvaret. Når man er formand for et kommunalt udvalg, det er meget, meget små diæter og også, sådan nogle penge, man får. Altså hvis man er menig medlem af kommunalbestyrelsen og samtidig også udvalgsformand, så mener jeg sådan set også, at der bør være en sænkning af kommunalbestyrelsesmedlemmers partiskat sat ned til 300 kroner og ikke 400 kroner. Når medlemmer af kommunalbestyrelsen 200, udvalgsformænd i kommunalbestyrelsen 400, og det er de 400 kroner i partiskat, der bliver foreslået nedsat til 300. Man glemmer også nogle gange at tage hensyn til første viceborgmester. Fordi første viceborgmesteren får større diæter end udvalgsformænd. Hvad er så med dem? Viceborgmesterne, hvad skal de? Ja, den må vi lige komme tilbage til bagefter. Paragraf 7 med, Paragraf 7 stykke 3. Er vi stadigvæk? Mandalo amasiunnersut altasarpummertok tassalu kommunalbestyrelse med agatimitstalien siulittaasut qammamut akidiut tissaattut taffinneqartor 400 kroner. Det er så nu, at man foreslår, at udvalgsformænd i kommunalbestyrelser skal betale mindre. Og man kan nedsætte det fra 400 til 300 kroner. Det skal vi også lige stemme om, og nu bliver Tolk nødt til at gå på toilettet og slukke lidt. Paragraf 7 med, imikkortum 3 med, siunnersuutiginneqartor tassaaso, kommunalbestyrelse med agatimitstalien siulittaasu, akiliutigisassaat tassaassasor 400 kroner, taana siulliullugu, kia tapersersorpaa.
der bakkede op om Julianes forslag om, at udvalgsformænd i kommunalbestyrelse kun skal betale 300 kroner i partiskat om måneden. Og så kommer vi lige tilbage til viceborgmestrenes, eller første viceborgmestrenes partiskat og størrelsen. Fordi de er jo ikke med her, eller i hvert fald ikke specificeret. Har du et forslag, Anne Hansen? Imma 400 kroner Anne Hansen. De her 400 kroner for første viceborgmester, tror jeg er fint. De får større diæter, eller hvad hedder det? Jeg kan sgu ikke huske, hvad det hedder. Men de får større diæter end udvalgsformændene. Borgmesteri, Dussersortar, Siester, Anne Hansen, Siunorsotiga, Agili Sartussatut, Agili Sartussatut, Amma, Ilanguna Rassasor. Så der var en tilføjelse til, hvem der betaler partiskat, at første viceborgmester skal specificeres ud og også, hvad de skal betale, nemlig 400 kroner om måneden i partiskat. Første viceborgmester Rammer 400 kroner her der Dussersortar. Hvem stemmer for? Så vidt jeg kan se, er der 46. Der siger, ja, så første viceborgmesteren skal betale 400 kroner partiskat om måneden, mens udvalgsformændene i kommunalbestyrelse kun betaler 300. Niels Davidsen. Bueno, viceborgmester Med hensyn til viceborgmesterens partiskat. 400 kroner mingaani 300 kroner med pappa. Vi har udsat menige kommunalbestyrelsesmedlemmer til 300. Så er der så en 100 kroner, man betaler til. Altså hvis man ser på de diæter, de får, så får viceborgmestrene. Når han siger, at menige kommunalbestyrelsesmedlemmer, men som også er udvalgsformænd, betaler 500. Det synes jeg er en skævvridning. Fordi vi betaler også 100 kroner i forvejen. Det fik jeg ikke lige fat i, hvad det er, de betaler 100 kroner til. Ajain ibalog abatrutiisa ibaloni uqaasaqarnerani siorqutsuuki mullermoqaasaqarami tikitattas Vi var lidt inde på det, når vi betaler partiskat. Altså hvis du er udvalgsformand, det er det, du skal betale i partiskat. Du skal ikke betale 200 kroner eller 300 kroner ved siden af som kommunalbestyrelsesmedlem. Nej, du er folkevalgt til kommunalbestyrelsen, og hvis du bliver udvalgsformand, så betaler du én partiskat på 400 kroner. Det bygger på nogle principper, man har andre steder fra i forhold til borgmestre, viceborgmestre og menige, og også udvalgsformænd. Altså det niveau, de er på. Ikke så. Bueno, muchas gracias.
har lige forklaret det. Men Anne har jo været inde på, at der er visse fordyrende elementer, når man har børn, og når man er folkevalgt og bor på kysten. Og så, har jeg lige fundet ud af, at udvalgsformænd kun skal betale én partiskat, og det er den, der gælder for eller udvalgsformændene, og ikke samtidig også betales som medlem af kommunalbestyrelsen. Man betaler den dyreste. Altså, der er jo også nogen, hvor vi har dobbeltmandater, eller hvor man har flere funktioner som folkevalgt. Og hvad gør man så? Ja. Er det så bare den højeste partiskat, man skal betale, eller hvordan? Hver gang. Hvem kan svare? Miki Suk, du må gentage, hvad der var, du spurgte om. Fordi dem, der skal svare på dig, skal lige have den. Hvis jeg er medlem af Inatsisartut, som også er kommunalbestyrelsesmedlemmer, og de har jo flere diæter. Betyder det så, at man, hvis man er folkevalgt flere steder, betyder det så, at man kun skal betale den højeste og én partiskat, eller skal man betale flere andre af de enkelte funktionsbestemte partiskat? Jeg synes, vi skal tage hensyn til, hvis man har dobbeltmandat, at man både er Inatsisartut og også kommunalbestyrelsesmedlem. Og spørgsmålet er, at man så skal betale partiskat for hver. Er der nogen, der vil sige noget til det, som Miki Suk er inde på her? Niels Christensen. Niels Christensen. Altså forslaget, jeg bakker op om forslaget om, at hvis man er valgt til Inatsisartut, betaler man partiskat, men hvis man også er valgt til kommunalbestyrelsen, så skal man også ved siden af betale partiskat dertil. Fordi at den folkevalgte nyder jo de forskellige diæter og ting og sager, der er i forhold til sin folkevalgte position begge steder. Så jeg mener, det er jo to forskellige fora, man er folkevalgt til, at om det er parlamentet, Inatsisartut eller kommunalbestyrelsen, så det vil være på sin plads, man betaler de partiskatter, der er besluttet her. Agathe Fontaine. Vi skal også se på det forhold, at vi har nogle Inatsisartut-medlemmer, som også har deres arbejde ved siden af. I skal huske, for eksempel har vi også naalakkersuisut-medlemmer, som bliver udpeget, og som oprindeligt bor uden for Nuuk og andre steder. Jamen, de står jo ikke og sælger deres hus, fordi de bliver udpeget som minister. Nej, de får dobbelt huslejer og har dobbelt udgifter, fordi de både skal betale derhjemme, men også der, hvor de skal bo i byen. Vil du sige noget til Miki Suk? Kaya si Bang Sumam no dan
Altså, landsmødet er jo den, der beslutter. Så hvis man synes, at man skal betale hver partiskat, der fører til, hvis man har dobbeltmandater, så er det det, man må gøre. Men man kan også vælge at sige, at den nye hovedbestyrelse kan tage det op som et stykke arbejde, de skal se på. Men vi skal huske på, at man altid tager udgangspunkt i den dyreste partiskat, hvis der er tale om, at man har flere poster. Men vi skal jo også drøfte, når vi kommer dertil, det punkt, det der med dobbeltmandater, og hvordan vi gør op med det. Så det er jo noget, vi må evaluere. Men det, vi skal huske på, det er, det vi skal forsøge at gøre, det er ikke at gøre det besværligt for os selv, og også for mange beregninger på det ene og det andet. Fordi de enkelte folkevalgte kan jo også ændres i løbet af tiden. Så det kan også være svært, hvornår det er, man gør det ene, og hvornår det er, man gør det. Der er vigtigt, det er, at vi ikke belaster hovedkontoret og sekretariatet med yderligere udregninger, hvis det er det, der er. Så hvis man er kommunalbestyrelsesmedlem og samtidig har et udvalgsformandspost, jamen så betaler man én, og det er den største partiskatpost, man betaler. Altså, i gamle dage i dag har man i forhold til Inatsisartut medlemmer ændret det og gjort det lidt nemmere, så det ikke blev for dyrt for de enkelte ude fra kysten, folkevalgte at deltage i møder for eksempel og så videre. Mutti, skal jeg forstå det sådan, at du vil overlade det der med ikke dobbeltmandater, men med flere funktioner og partiskatstørrelser? Lad det være op til den nye hovedbestyrelse, der skal vælges, eller hvordan? Miki Suk? Tak. Det bliver også et problem, hvis man er kommunalbestyrelsesmedlem, og også hvis man er medlem af Inatsisartut. Jeg mener, det er et afstemningstema, det her, altså, fordi der er forskellige andre udfordringer, man ikke har taget hensyn til. Tassalo taasissutigi neqarnissaanut imatu oqaasartaqarnissaa siunnersuutiissavara. Jeg foreslår tassalo dem, der har flere folkevalgte sæder, hvis man er medlem af kommunalbestyrelsen. Og samtidig også får en udvalgspost, så mener Miki Suk, at man både skal betale menig partiskat som kommunalbestyrelsesmedlem og udvalgsformandsskatten.
Jeg mener, vi skal udskyde det her punkt, fordi vi har altså et andet punkt, hvor vi skal beslutte omkring dobbeltmandater, og når vi ligesom har besluttet omkring enkeltmandater eller dobbeltmandater, så kan vi jo så godt sætte os ned og beslutte i forhold til partiskat bagefter. Uanset hvad, så bliver vi nødt til at beslutte nu, for at vi ikke skal frem og tilbage. Først vil jeg have jer til at stemme om, I kan gå ind for Mik Suks forslag om, at man, hvis man har opnået dobbelt mandat i Inatsisartut og til kommunalbestyrelsen, at man så også skal betale partiskatten på 800 til Inatsisartut plus 200 kroner til kommunalbestyrelsen. Hvem bakker op om det? Fire 44 stemte for Mik Suks forslag. Ja, det må så tilføjes i forklaringen også, hvad det er. Så det er vedtaget, Mik Suks forslag. Vi er stadigvæk ved stykke 3, paragraf 7, stykke 3. Hvis man nedsætter partiskatten til 800 for medlemmer i Inatsisartut, så mener jeg også, at medlem af Naalakkersuisuts partiskat også bør sænkes. Det vil sige 1800 for et medlem af Naalakkersuisut. Foreslår Agathe. Som det digitale i dag til at til personer med sækken i sidste der går selvfølgelig skal vi tage udgangspunkt i flertallet. Men Naalakkersuisut i dag der er en ikke kommunalbestyrelse med Folketinget måske der går altså, vi har jo fornyet partiskat og også specificeret, hvem det er, der skal betale hvor meget. Jeg mener, altså jeg har allerede sagt, at jeg som medlem af Naalakkersuisut har betonet, at jeg ikke ønsker at ændre den partiskatstørrelse, som jeg betaler. Men det, der er ønskeligt, det er, at vi bliver færdige med at drøfte tingene færdigt,
fordi vi også blander vores private økonomitanker ind i det her, selvom det måske ikke er, hvordan de enkeltes økonomi ser ud, der skal være udslagsgivende, men hvad partiet vil, efter hvilke principper. Vi skal tilbage til Agates forslag. At medlemmerne af Naalakkersuisut betaler 1800 i partiskat og ikke 2000. $200 med appasinnerinissaat tassalu 1800 kroner ulluti siunnersuutiginneqarmat tamanna kikkut taperserpaat. Hvem kan bakke op om det? Der var 24, der stemte for. Siunnersuutassuga tassalu qaammammut akiliutip Naalakkersuisun ilaasortamut 1800 kroninngortinnissaanut akerliusut. Hvem er imod, at Naalakkersuisuts partiskat nedsættes til 1800? Tassalu siunnersuut nutaa akuerinneqarpoq tassalu Naalakkersuisun ilaasortat Det er hermed vedtaget, tassaalerpoq qaammammut 1800 kroner. at partiskatten for Naalakkersuisut medlemmer er nedsat til 1800. Nivi atinnuina Nivi Heilmann Efremsen nappaavor. Nivi Heilmann Efremsen. Jeg vil gerne spørge med hensyn til de sænkninger af partiskatten. Hvordan vil det påvirke partikassen? Hvad er konsekvenserne? Fordi vi kan jo se på indtægtssiden via regnskaberne, hvor stort indbetalingerne er. Hvor stor en bevægelse er der her, eller udsving, han har sagt, mindre indtægt, sådan så vi kan vurdere og evaluere, om det er rimeligt. Men jeg vil altså meget gerne have vished for, hvad konsekvenserne vil være for partiet og også for partiets økonomi. Muttiborg Bede. Det er det, vi også skal overveje. Altså, han nævner 24.000 kroner om året. Vi mener sådan set også, at ved at gøre det her, så betyder det også, at man får færre udgifter.
Det er meget nemt at lige beregne, hvad det er for et fald i partiskatteindtægterne, der vil være. Så jeg forsøgte at holde fast i, at altså de diæter, vi får som folkevalgte, for eksempel til kommunalbestyrelsesmedlem og også med samfundsmedlem, det er jo lovbestemte ting og sager. Men det her, det er jo noget, vi selv kan gå ind og se på og beslutte omkring i forhold til, hvordan og hvorledes. Men det er meget hurtigt at regne ud, hvad det er, hvor meget vi mister ved at lave de ændringer. Man bliver nødt til at tage det her til efterretning. At man er klar over, at konsekvenserne ved nedsættelse af partiskatten vil få virkning på partiets kasse. Det behøver ikke at være så besværligt. Altså her forsøger vi at indgå et kompromis. Og så kan vi jo så selv se konkret på, hvad det er, partiskatten udgør, og hvad den ikke udgør, og hvornår. Jakobsen Larsen. Uanset hvad du nærlægger sygesygt ind til sig 200 kroner at bare ved det rapport. Hvis jeg borgmester 200 kroner og Inatsisartut medlemmer, de får nedsat deres partiskat. Hvad med borgmestrene? Hvem vil svare på det? tässä oli nahtøtøt inissippa. Tappaviin rassingen. Jamen, der er ikke nogen, der har foreslået nogle ændringer til størrelse for borgmestre. Mutsi? Altså folketingsmedlem og borgmestre og medlemmerne af Naalakkersuisut, de har altså en større lønning. Så derfor er det helt rimeligt, at de betaler lidt mere i partiskat. Så det skal være på en retfærdig måde, vi gør det, og det skal landsmødet beslutte. I har allerede hørt min holdning. Jeg har ikke noget imod at lade partiskatstørrelserne være det, de er. Men nu har flertallet jo altså betonet og ikke besluttet, men indstillet til, at det skal være billigere. Og på den måde så har vi jo også præciseret, hvordan og hvorledes den her partiskat bliver opkrævet, og på hvilken måde og hvorfor. Så det vigtigste det er jo sådan set, at vi alle sammen er enige om, at vi gør det på den her måde ved at stemme om det. Så uanset hvad, så må man jo sætte sig ned og vedtage det her og godkende det. De beslutninger, I tager her, Amma kaamatullu borgmesteri Folketinget med Yläsokka. Kiisadu Inatsisartut. Borgmester og
formand for Inatsisartut. Menig Inatsisartut medlem 800. Første viceborgmester Rit Ramamut 400 kroner. Første viceborgmester 400. Inatsisartut Inatsisartut kommunalbestyrelse med Inatsisartut. Dobbeltmandat i Inatsisartut og kommunalbestyrelse. Rinega 5 minutter. Der er kun nogle magtlunde. At give det til Raptassaput. 800 kroner plus 200 kroner. Skal betale hver af de partiskatter, der følger med ens mandat. 300 for udvalgsformænd, bygdebestyrelsesmedlemmer 50 kroner. Det er dem, vi allerede har stemt om. Der er mamma paragraf 7 med. Så paragraf 7 stykke 3. Er der nogen, der vil sige noget til de her stykke 3 med de enkelte beløbsstørrelser? Hvis vi skal snakke om retfærdighed og rimelighed, så burde vi have bedre tid til lige at tygge tingene igennem. Jeg mener, vi bliver nødt til at debattere det her lidt bedre først, før inden vi sådan set stemmer det her ind i forhold til, at det måske kan give negative konsekvenser også for partiskatten. Eller for partikassen. Vi kan ikke sådan lige uden videre skabe os et overblik. For eksempel også, at det pludselig kommer frem, at naalakkersuisut skulle betale mindre, end de plejer at gøre. Jeg synes ikke, det er rimeligt, at vi uden at have tid til at tygge det igennem, skal beslutte. Tak, Naya Sofia. Jeg beslutter nu, at vi får holdt frokost og også lige stopper debatten her, og at I samtidig med, I spiser. Vi har 1 time til at spise, og fortsætter så der, hvor vi slipper her. Tak, vi afbryder forhandlingerne, så vi lige kan få noget mad.